restore science to its rightful place and wield technology's wonders. Ignorant just simply means you don't know. But if you don't know and you have the power of influence over others, that's dangerous. If you don't know and you don't know that you don't know, that is particularly dangerous. There is no debate. Climate change is a fact. Now, as for getting your morals from the Bible, I very sincerely hope nobody does. Right now, we only can fly in Earth orbit. That's the farthest that we can go. And this new system that we're building is going to allow us to go beyond and hopefully take humans into the solar system. That Jesus is the Son of God who is redeeming humanity from original sin. The idea that we are born in sin, and the only way we can be redeemed from sin is through the death of Jesus. I mean, that's a horrible idea. Megalomaniacal, sadomasochistic, capriciously malevolent bully. So that's what you think of God? Yeah. Dit samfund, dine regeringer, stor del af den politiske sammenslutning i dag, din verden, din virkelighed, som du nu også opfatter det, er styret af den nye teokrati. Det er min overbevisning, at nutidens største trussel mod frihed, personlig frihed og forfatningsmæssig regering er ikke marxisme, socialisme eller nogen anden variant af traditionel venstre ideologi, fastslår David Stockman i hans serie 5-dele Contra Corner. David Stockman var direktør for et kontor for det finansministeriet under Ronald Reagan. Og jeg vil bestemt tilføje, at et fornuftigt antal menneskehed er også i gang med at finde ud af, hvorfor dette sker. De fleste er nok, vi har haft disse emner, vi har studeret disse emner omkring personlig frihed. Dette kvartal har vi valgt her på Light Channel TV og at sætte fokus på religiøs frihed. De fleste mennesker sætter pris på friheden, i hvert fald når det gælder omkring deres eget liv og deres egen måske lille omgangskreds, men nok de færreste engagerer sig i frihedskampe på et eller andet niveau, i hvert fald at ytre deres frihed i det offentlige rum, at kæmpe for friheden, i hvert fald for andres frihed. David Stockman, og han er ikke det eneste, denne bog, som er skrevet her, som vises på skærmen, videnskaben, scientismens Gud, er en af de mange forskellige tiltag, som et ret stort antal mennesker, som både i den sekulære, men også i den religiøse verden, peger på, at det nye oligarki, det nye teokrati, den, som jeg kalder det nye teokrati i denne tid, som vi lever i verden i dag, er faktisk bygget på, også på en
religion. Det er en religion, som er mere skjult, mere sofistikeret, mere raffineret. En religion, som nok de fleste af os slet ikke måske lægger mærke til, men ikke desto mindre, så er det jo den religion, som vi har set i hvert fald de sidste 3-4 år eller mere, den har måske giver sig til udtryk i et meget større omfang de sidste efterhånden mange år. Prøv at følge med her, det er en kort videoklip, som jeg har en af mange, som giver et klart udtryk for, hvor samfundet er nået hen i dens tilbedelse af scientismen, som er det nye teokrati, og den kommer her. Måske lidt skræmmende for nogle af jer. Det er ikke skræmmende efterhånden for mig, hvad der foregår i verden, og hvordan menneskeheden under denne nye teokrati, under denne nye kult, under denne nye religion opfører sig, og hvordan policies, politik, regler, lovgivning i dag i verden bliver efterhånden rettet til. Det er ikke marxismen eller socialismen, men det er denne nye variant, som David Stockman her peger på. Så truslen, om man kan lide det eller ej, vi måske alle på et eller andet niveau arbejder, eller har arbejdet, eller har haft noget kendskab eller tilgang til videnskaben. Det her er ikke et angreb på hverken videnskabelige grene, men det er på denne form for scientisme, denne nye religion, som er blevet en teokratisk, et gren af teokratien, og det er det, som bliver defineret i dag her. Det er de falske påstande om, at blandt andet al form for videnskab, værende inden for økonomisk videnskab, værende inden for klimavidenskab, ikke desto mindre folkesundhedsvidenskab, kræver gennembringende stigninger af statslige indgreben og kontrol verden over. Det er det, som kan opsummere meget kort denne nye teokrati, scientismen. Og virkeligheden inkluderer vel også blandt andet John Kerry, som vi efterhånden kender som den nye klimaprofet. Han har flere gange udtalt, profeteret om, at vi har, og det er for flere år siden, at vi har kun 9 år tilbage til at kunne undvige denne katastrofale klimakatastrofe. Og derfor må vi underlægge verden strenge regler, strenge lovgivninger i form af disse lovgivningsmæssige regler. Vi har i verden i dag ikke desto mindre de sidste årtier denne viruspatrulje, hvor vi får flere og flere forslag, desto mindre her i løbet af ugen. Det er overvældende at samle alle disse informationer. Sygdom X forslag om at ryste verden op til den kommende sygdom X,
som der bliver sagt, det er ikke et spørgsmål om den kommer, men hvornår den kommer, i form af denne kommende pandemitraktat, som blandt andet de skandinaviske regeringer har underskrevet uden offentlig debat. Endnu et tegn på, hvordan den nye teokrati, scientismen, bliver brugt for at kunne bringe ind denne nye religion. Andre forslag, som opfordrer til fuldstændig udryddelse, fjernelse, nulstilling af fossile brændstoffer, sociale, økonomiske, massive lockdowns, monetær finanspolitik, indgriben i menneskeheden, vi har nævnt tidligere, såsom CBDC. Disse forslag, som er baseret på opfundet såkaldt målrettet videnskab, som er bygget på computerbaseret modeller. Denne viruspatrulje, som vi kender fra de tidligere år her. Denne scientisme har erstattet den ægte videnskab, og den fungerer som en form for science fictions blæksprutte, som er meget mere farligt, fordi den har en meget større potentiale, fordi den fanger de akademiske idealisters og fanatikernes skriblerier. Det fremsætter fejlagtige eksistenstrusler og forfølger derefter via deres tilhængere denne nulløsning, gennembringende og omfattende anvendelse af statens lovgivningsmæssige, politimæssige, skattemæssige beføjelser osv. Og det vil sige blandt andet, det vi siger i verden i dag, 0 covid-tilfælde, 0 brug af fossile brændstoffer, 0 CO2, 0 fattigdom. Men forfatteren til bogen her skriver, men når du giver staten mulighed for at forfølge 0 af noget som helst i sammenhæng med det sociale livs iboende kompleksitet, så har du opskriften på en ny form for økonomisk og frihedsforarmende totalitarisme, der virkelig er noget nyt under solen. Er det nu også nyt under solen? Dave Smith, en kendt amerikansk podcaster, og Vivek Ramaswamy, for dem af jer, som følger i verdens gangen, og ikke verdens politik, men verdens gangen, med fokus på USA, som har en stor profetisk betydning, i hvert fald for dem, som kender eller ønsker at kende Bibelens profetier. Vivek Ramaswamy har for nylig trukket sig tilbage fra den amerikanske præsidentvalg, men ikke desto mindre så har Vivek Ramaswamy haft en del, jeg skulle have sagt, i den amerikanske politik, men også faktisk om hvordan disse nye ateister har adopteret scientismen, det vil sige videnskabens religion. Og jeg har en kort videoklip, og han udtaler, videoklippen er på engelsk, for dem af jer, som ikke kan følge så godt på engelsk, så udtaler han noget i retning af nogle af de farligste religioner i verden i dag, er dem, som faktisk bliver undladt at blive anerkendt. Menneskerne anerkender ikke, at det er faktisk en religion, når man til og med praktiserer det. Så lad os høre det fra. Remember, like,
maybe like the early 2000s. Remember how popular the new atheist movement was? It was like Christopher Hitchens and Sam Harris and a lot of these guys. Yeah. And I was, at the time, I was like a pretty militant atheist, which I'm not at all anymore. And then you kind of saw how like Jordan Peterson like became this huge phenomenon. Yeah. And it's almost like, I think a lot of us were in a place, and certainly this was kind of my evolution, where there were a lot of people like around that time who were like, well, listen, this is a more sound, logical argument. Yeah. I mean, the truth is you can't really prove the existence of a God, and therefore if we're not required to prove a negative, and therefore the correct position is that. And then there was almost something like, it's almost like we lived with the results of an atheistic society for a while. And then a lot of people were like, yeah, you know what? I actually think I am craving meaning. Yeah. I'm craving some kind of bigger purpose. And I've seen, kind of to your point, that almost the real flaw in atheism is that it doesn't exist. Mm-hmm. Because as soon as you become an atheist, it's almost like something rushes in to, fill, a new religion. To fill that void. You can be an atheist. You don't believe in God. You're going to believe in something. Yeah. Right. And so I mean, that's one of the oldest expressions. You have a hole the size of God in your heart, and God does not fill it. Something else will instead. And actually, if I'm not mistaken, I think it was actually Pascal, who's a scientist and mathematician, who actually first said it, and in his own life had gone through his own phase of secular religion. But I do think that that's what's happened. And I think there's a further danger in that, where some of the most dangerous religions are the ones where you fail to acknowledge that it's actually a religion when you're practicing it. That's what's going on with the climate religion in this country. It pains me to watch. Oh, it's absolutely It is absolutely a substitute for true religion. But it is more dangerous because you convince yourself that you're actually engaging in logic and reason and capital S science when it's really just scientism. Man sætter sig selv i fare, som Vivek Ramaswamy nævner her, men det er det ikke det, vi oplever i samfundet, i verden i dag, når vi hører blandt politikere, regeringer, man praktiserer netop denne form for kultlignende scientisme, hvor politiske agendaer bliver fremstillet som værende videnskab, og dermed hermed fakta, og hermed trækker man punktum for enhver form for saglig dialog eller debat. Men lad mig understrege, at der er stor forskel mellem videnskab og scientisme. Det er ikke det samme. Vi kan værdsætte videnskab, men vi burde afvise den sidstnævnte. For scientisme er det synspunkt, at videnskab er det eneste objektive middel til at bestemme, hvad der er sand, eller en uberettiget anvendelse af videnskab i situationer, der ikke er modtagelige for videnskabelig undersøgelse. For videnskab er en metode, hvor vi stiller spørgsmål om verden. Hvor scientisme er blot en filosofi blandt mange om forholdet mellem mennesker og deres oplevelse. Så det er vigtigt at pointere fra starten, at videnskab og scientisme, det vil sige videnskabelig religion, er faktisk to forskellige ting. Selvom vi finder medlemmer i denne kult blandt en del af videnskabskredsene, blandt videnskabsfolk, men ikke desto mindre, så har en stor del af verdens regeringer overtaget denne religion og fremstiller det som værende videnskab. Og mange mennesker, i min forståelse, mange andres forståelse, slår det faktisk ret uden kritisk tænkning, uden at stille spørgsmål, uden at vise den sunde skepsis, som ægte videnskab vil faktisk fremstille. Og det var jo en kort introduktion, for egentlig er jo emnet, som jeg vil i hvert fald tage hul på i dag. Vi når det nok ikke. Det er et emne, som handler om teokrati. Teokrati er nok et ord, hvis du har lyst på at skrive for mig, for os alle her i chatten, for dem af jer, som følger live, eller kommentaren, hvad er det, du forstår ved teokrati? Har du nogensinde studeret dette emne?
når man studerer dette emne, når man fordyber sig i det, så er det også som mange andre emner et mere og mere omfattende emne, men ikke desto mindre det overvældende indtryk, jeg får, og man får, når man studerer dette emne, den er, at det er noget, som er utroligt negativt ladet. Det er noget, som de fleste mennesker afskyer, frygter, er bange for, bekæmper. Teokrati er ikke noget, som er på ingen måde ønskeligt i dens verden i dag. Og tager et kort, kan man sige, undersøgelse på nettet. Der er skrevet en del bøger, både fra politisk og politisk videnskabelig side. Der er skrevet utrolig mange artikler, demokrati versus teokrati her, hvor man forklarer, hvorfor demokrati er selvfølgelig i hvert fald for mange mennesker, er den bedste menneskelige regering eller styreform, hvorfor amerikansk teokrati er dårlig for alle, inklusive kristne nationalister. Historisk set, hvordan man ser på teokrati i verden, og hvis du ikke er klar over, så er der faktisk i verden regeringsformer, der er regeringsformer i dag, som bliver klassificeret som værende teokratier. Vi har verdenskort, den kan man jo slå op på nettet. Der er mig bekendt 4 eller 5 lande, for at starte med Vatikanet, som er et selv udnævnt teokrati i form af, at paven fremstiller sig selv som Guds stedfortræder her på jorden, men man har Iran, Saudi-Arabien, Yemen og vist også Mauritanien, som også er selv udnævnte teokratier, i hvert fald set med menneskelige øjne, menneskeskabte teokratier i dag. Så det er noget, som er utroligt frygtet i dag. Teokratiens ondskaber, her har en artikel fra en af mainstream-aviserne i Malaysia, som i hvert fald ifølge dens forfatning skulle være et sekularistisk stat, men der er store kræfter på spil, skriver artiklens forfatter, journalisten her, som ønsker at indføre teokrati i Malaysia. Der er faktisk lavet forskning omkring teokrati, identitet, religion, staten, teokratiets oprindelse. Videnskabelige studier omkring teokrati. Den teokratiske teori om regering er jo som bekendt en styreform, hvor alle menneskers anliggende, hvad enten de er timelige eller åndelige, civile eller religiøse, er forenet under Guds kontrol. 4 teokratier, der findes i verden i dag, og ja, der er mange andre. Her har en artikel, som i hvert fald forsøger fra et bibelsk synspunkt at forklare, hvad teokratien går ud på. Det er et emne, som selv inden for kristne kredse, inden for vores egen denomination, er ikke så kendt, måske ikke så debatteret, måske er der ikke et ønske om at hive det frem. Det er noget, som i hvert fald nok de fleste mennesker i dag vil flygte fra, i hvert fald i det hele taget, fordi man vil jo klassificere teokrati som værende noget ret ondskabsfuldt. Det er det, som verdenssynet har trykket i dag fremme. Man forbinder jo selvfølgelig teokratier med lande som Saudi-Arabien, Afghanistan skal også nævnes under Taliban, er også et forsøg på at fremstille et teokratisk regeringsform for styre, og der er ingen tvivl om, at under alle disse menneskeskabte teokratier, disse lande, som er blevet nævnt, i hvert fald en del af disse lande har jeg selv oplevet, hvor
friheder, religiøse friheder, er stort set ikke eksisterende, specielt for visse etniske grupper eller for kvinder, hvis vi tænker specifikt på Saudi-Arabien og Afghanistan, er noget, som mennesker peger på i alle disse artikler, som sagt studier omkring dette. Så derfor er jo teokrati rundregnet noget, som er, om jeg så må bruge det udtryk, forhadt i verden i dag. Det er jo meget kort opsummering af alle disse aspekter, som verden bringer frem i dag, værende fra videnskabelige, politiske kredse, NGO'er, frihedskæmpere. Teokrati. Men i sit oprindelige form, fordi teokrati er jo et bibelsk udtryk, det er ikke noget, som i princippet blev opfundet af mennesker. Bibelen gør krav på at faktisk være, som er Guds ord, på at teokrati har sin oprindelse i Bibelens Gud. Og hvordan forener vi disse koncepter? Hvordan forener du, hvis du er en bibeltro kristen, disse form for teokratier, som vi har i verden i dag, den teokrati, som menneskeheden frygter i dag, den teokratiske videnskabelige religion, som bliver påduttet menneskeheden i dag, hvordan forbinder du så dette med den bibelske teokratiske styrform? Fordi det er egentlig det, som det går ud på. Teokratien er en form for styrform. Og der findes jo selvfølgelig forskellige definitioner, der findes forskellige forklaringer. Jeg skal prøve at komme med nogle af dem herover. Der er menneskeskabte teokratier, og der er Guds teokrati. Egentlig er ordet stammer fra græsk, theos, som betyder Gud, krati, styrform, teokrati, det er også derfra, vi har andre former for som demokrati. A.G. Daniels, som var en af de første ledere inden for adventbevægelsen tilbage i 1917, udtalte, at teokrati er en regeringsform, hvor alle menneskers anliggende, hvad enten de er timelige eller åndelige, civile eller religiøse, forenes under Guds kontrol. Så hvor i opstår problemet? Hvor i finder vi sagens kerne? Hvad er det, der har gjort det til, at menneskeheden har forvandlet teokratien til det er i dag? Carl Sagan, måske en del af jer, han er ikke i live i dag, men Carl Sagan var kendt amerikansk forfatter, astronom, kom med faktisk, og han var en stor tilhænger af videnskab som religion i form af videnskabelig. Han var ateist, men han så faktisk ret kritisk, også med kritiske øjne igennem denne scientisme, denne videnskabelige religion, som egentlig ikke er noget nyt som sådan, men det er noget, som har overtaget mere eller mindre verdenspolitikken. Verdens policies bliver gemt under denne nye form for teokrati, denne nye religion. Videnskaben, hvor der ikke bliver sat hverken tid eller ressourcer eller mulighed for at have dialog værende om den ene eller det andet emne. En kort videoklip her, hvor Carl Sagan selv udtaler sig kritisk over for scientisme. But what's the danger of all this? I mean, you know, this is not the thing that... There's two kinds of dangers. One is what I just talked about, that we've arranged a society based on science and technology, in which nobody understands anything about science and technology. And this combustible mixture of ignorance and power, sooner or later, is going to blow up in our faces. I mean, who is running the science and technology in a democracy if the people don't know anything about it? And the second reason that I'm worried about this is that science is
more than a body of knowledge. It's a way of thinking, a way of skeptically interrogating the universe with a fine understanding of human fallibility. If we are not able to ask skeptical questions, to interrogate those who tell us that something is true, to be skeptical of those in authority, then we're up for grabs for the next charlatan, political or religious, who comes ambling along. It's a thing that Jefferson lay great stress on. It wasn't enough, he said, to enshrine some rights in a constitution or a Bill of Rights. The people had to be educated, and they had to practice their skepticism and their education. Otherwise, we don't run the government. The government runs us. Folket skal uddannes, skal dannes i, hvad er det handler om. Ellers, det er ikke os, der regerer regeringen i en demokrati i Carl Sagans egne ord, men det er regeringerne, der regerer os. Er det ikke den verden, vi lever i dag? Menneskerne er måske nået til det punkt, hvor man ikke, menneskeheden til en stor del ikke ønsker at sætte sig ind i de forhold, som verden nu står ansigt til ansigt i dag. Et stort komplekst emne, jeg har kun skrevet lidt overfladen her. Hvad er konteksten til den tid, vi lever i? Hvilken forbindelse har dette emne teokrati til den tid, vi lever i? Allerhøjeste grad, hvis man ønsker at sætte sig ind i tidens tegn, de trends, de bølger, de bevægelser, de agendaer, som kontrollerer verden i dag, så jeg er helt klart på og helt overbevist om, at Bibelen har også et svar på dette punkt. Der er intet, som er nyt under solen. Så studiet i dag, kort indgangsvinkel her, vi er forsinket i dag her, tekniske vanskeligheder. Had, siger Bibelen, skaber konflikt, men kærlighed dækker over alt uret. Med betragtning i den politiske verdensomspændende kaos, som hersker i verden i dag, og ikke kun politisk, men også økonomisk og socialt. Det har jo fatale konsekvenser. Vi kan læne os tilbage og vente på og se, hvad der sker, eller vi kan aktivt deltage i første omgang ved at studere, ved at sætte os ind i, hvorfor verden er, som den er i dag. Men har du nogensinde spekuleret på? Har Gud nogensinde valgt et politisk synspunkt? Hvad har det med politik at gøre? Scientisme, en videnskabelig religion i dag, bliver brugt som politisk platform. Der er næsten ingen områder i dag værende på den sundhedspolitiske område, socialpolitiske område, økonomiske, og nu har vi den klimapolitikken, som, hvis du har fulgt med, hvad der sker i Europa, i hvert fald de sidste 14 dage, siden 1. januar, har der været kolossalt store demonstrationer. Frankrig, Tyskland, Italien, Belgien, vist også andre dele af Europa, netop imod denne nyindførte klimapolitik, som er et uddrag af videnskabelig religion, af scientisme. Man har trykket en streg, og hermed har man jo besluttet, at det er, som det er, og dermed skal alle underordnes disse policies, disse agendaer. Men når alt kommer til alt, er al den politik, som gennemsyrer lovgivningsforsamlinger i dag, er det styret af værdier og politikker, som man tror på et personligt plan, eller er de styret af måske af højere magter? Har Gud visse synspunkter, som vil vende ham mere i retning af at være måske demokrat eller republikan, for at tage amerikansk politik,
Eller er virkeligheden imidlertid det, at Gud er ingen af delene, i hvert fald Bibelens Gud? Der er ægte mennesker, fromme kristne på begge sider er måske af det politiske midtergang. Men det er ikke politik, vi skal tale om i dag. Men det er drivkræfterne bag politik. Og bekender man sig til at være en bibeltro kristen, hvad er det så, der styrer ens syn på verdenspolitikken? Teokratiet var en forlængelse af Guds rige i himlen, hvor Guds love og domme er absolute. Det må være udgangspunktet for den bibelske teokrati. Og hermed kunne man jo allerede afslutte, hvor mange mennesker i verden i dag anerkender Guds love og domme som værende absolute. Under det gamle Israels teokrati at bryde sig bag den seksuelle synder, kommunikation med de døde, det vil sige dæmoner, tilsidesættelse, årlig feste, blasfemi, afgudstyrkelse, blev straffet med døden. Lovene i Mosebøgerne skelner ikke mellem regering og kirke. Det levitiske præstedømme udøvede både religiøs og civil myndighed og håndhævede både religiøse og civile love. En meget kort, ultrakort opsummering, som jeg har lavet igennem disse studier, og jeg kommer om lidt her til at henvise til en fantastisk bog, som er netop skrevet dog med, kan man sige, kristne øjne, kristne briller, fra en måske adventist synsvinkel omkring, hvordan teokratiet i det gamle Israel, som ifølge Bibelen dog var indført af Gud selv. John Calvin. Hvor mange af jer ved, hvem Calvin var, og hvad han stod for? Hvor mange af jer ved, at da han var 28 år gammel, så flyttede John Calvin fra Frankrig til Genève i Schweiz. For dem, som kender historien, så var Genève blev en af de første højborg for demokrati, eller for frihed, i hvert fald religiøs frihed. Her fandt John Calvin et robust, imødekommende samfund af mennesker fra hele Europa, som var flygtet fra den dødsforfølgelse, religiøse forfølgelse i deres lande. Genève blev stedet, hvor folket kunne følge Bibelens retningslinje, tilbedelse, og det lykkedes byen med Guds hjælp at befri sig selv fra den romersk-katolske inkvisitoriske styre, og det var dengang det perfekte sted for en ny form for kirke og regering. Desværre fulgte denne nye orden imidlertid den samme gamle ånd af religiøs kontrol. Det er menneskelig epigenetik. For efter at have fået politisk magt, så indførte John Calvin et andet menneskeskabt teokrati, hvor enhver borger forventedes lovpligtig, offentlig at sværge troskab til kristendommen. Der var ikke plads for religiøs frihed. Calvin, da han blev så leder af både kirken og staten, så blev der efterhånden meget lidt forskel mellem civile og religiøse institutioner. Og det lykkedes i sidste ende for Calvin at vedtage så mange love, som var rettet mod at håndhæve kristen praksis, som nu han forstod det. Så Calvins religiøse intolerance er især eksemplificeret i, hvordan han håndterer den kendte Michael Servetus, en mand, som Calvin anså for at være en kætter for at benægte hans forståelse af treenighedens doktriner og barnedåben. Så selvom Servetus havde
snævret undsluppet døden i hænderne på den romersk-katolske kirke i Frankrig, og derfor var han en medflygtig fra forfølgelse, så beordrede Calvin i sidste ende, at han blev arresteret ved sin ankomst til Genève. Han fik et stykke tid til at angre og vende om, men i 1553 fordømte et generalråd Severus til at blive brændt på bålet på en bunke af hans egne bøger. Så de forfulgte var igen blevet forfølgeren. Derfor er dette emne egentlig med fokus på, hvorfor bibeltro bør afvise den teokratiske regeringsform, som er menneskeskabt. Hvordan skelner vi mellem menneskeskabte teokratiske regeringsformer, værende inden for kristendommen eller islam eller andre religioner? Som sagt, det her er et kolossalt stort emne. Den har politiske konnotationer, videnskabelige konnotationer, religiøse konnotationer. Det kræver større studier omkring dette emne. Men hvordan, hvis du og jeg er bibeltro kristne, hvordan undgår vi menneskeskabte teokratiske regeringsformer? Og faktisk også, hvorfor Gud har ikke udnævnt et andet teokrati siden Israel, siden de sidste dommere. Hvis du kender din bibel, så ved du, at Samuel var en af de sidste dommere i Israel. Det var Samuel, som også var profet, fik besked på, at fordi folket ønskede sig en konge, at overgå til en regeringsform, som var kendt de omkringliggende lande dengang. Så vi må vide, at Bibelens Gud, den Gud vi tror på, overskrider al form for menneskelig politik. Før alle former for uafhængighedserklæringer, forfatninger, grundlove osv., før de forskellige love og vedtægter, som er blevet truffet i verden i dag, som er vokset, så var grundlaget for alt lov og orden, hvorhen? Guds ord, Bibelen. Et hvert politisk spørgsmål, så er der virkelig kun et synspunkt, der virkelig betyder noget. Hvis man vælger Bibelens Gud som overordnet autoritet, hvad er Guds synspunkt på dette punkt? Så Gud er ikke politisk, fordi han er moralsk. Politik handler også, som nu man ved i dag, om moralsk kompromis. Gud, Bibelens Gud, definerer alt, hvad der er rigtigt og forkert, og det er Bibelen meget klart over. Uanset vores politiske ståsted. Så dagens emne i dag er jo egentlig teokrati, sandt eller falsk. Og jeg vil kort gennemgå de spørgsmål, som bliver stillet her i dagens lektier i dag. Jeg skal finde spørgsmålene. Hvad er et teokrati? Bliver der stillet i spørgsmålene i dag. Og hvem skal være hersker eller konge i et sandt teokrati? Og hvad er Guds natur og hans lov? Og der er nogle bibeltekster her. Vi når ikke at læse alle disse bibeltekster, men de står her på skærmen. Og hvilken slags tjeneste er acceptabel for Gud, og hvilke to ting må derfor eksistere i et sandt teokrati? Og der er en fin kommentar her fra denne lekties forfatter,
der står, det er et vigtigt og guddommeligt princip, at regeringer får deres retfærdige magt fra de regeres samtykke. Okay? Så tro det eller ej, på trods af den negativisme, som omringer selve udtrykket teokrati, så er Guds teokrati, som er en regering blandt mennesker, der anerkender Guds umiddelbare suverænitet og modtager hans åbenbaringer som civilret. Derfor er faktisk det, som i dag vi vil opfatte som demokratiske principper, det kræver samtykke. For Gud hersker over sit folk gennem samtykke. Han vil ikke tvinge nogen uvillig tjeneste. Det er de villige og lydige, som han regerer over. Er du enig i det? Måske vender det på hovedet den forståelse, du har haft om teokrati. Måske har du lyttet til de forkerte forkyndere omkring disse emner. Der må derfor i et sandt teokrati være villighed fra Guds side til at blive konge, og folkets villighed til, at Herren skal herske. Det er faktisk sand bibelsk teokrati. Der er en frivillighed, en villighed. Den frie vilje bliver ikke fjernet. En form for samtykke. Villig service er altid hjertetjeneste. I sin fulde og sandeste betydning har et sådan teokrati aldrig eksisteret på jorden, bortset fra den lille smule Adam og Eva, da de var trofaste over for Guds regering. Er du enig i det? Så hvilken form for teokrati, som jeg også stiller spørgsmål her, er, hvem er så herskeren i dit liv? Ja, jeg går lidt tabt her i, ja, den kommer her. Det er spørgsmål, som vi må stille os i dag her. Hvad er egentlig ægte teokrati? Dette studie er en fantastisk forbindelse til et andet studie, som bliver gennemgået i faktisk en bog, som hedder Teokrati, er skrevet af en kristen forfatter, Ron Spires, mener det står i starten af bogen. Og han definerer her, han giver faktisk en kort definition her, at når Guds folk er villige til at acceptere Gud som hersker over deres liv, så er du faktisk, så har du accepteret teokrati som en regeringsform overfor dit liv. Som kristen, så er man faktisk, ønsker man at følge Bibelen, så er man under en teokratisk form for regeringsstyre. Det lyder måske kontroversielt, det lyder måske noget nyt, det lyder måske konspiratorisk for nogle. Men ikke desto mindre, det er det, som jeg læser her i Bibelen. Og han beskriver her med profetiens ånds ord, at i Edens have gik Adam og Eva og talte med Gud. De kendte hans røst. De løb entusiastisk til deres mødested for at blive instrueret af Kristus, deres skaber. De var under skaberen Jesu Kristi teokrati. Men nu var der en anden stemme i haven. Denne røst kunne kun høres et sted på den nyskabte planet, træet til kundskab om godt og ånd. Jesus, deres skaber, havde omhyggeligt instrueret dem, at de ikke skulle spise af frugten. Og det var blevet informeret om Lucifer. Så vi kender historien om vores første forældres fald, deres synd drev dem væk fra deres hjem og livets træ. Og så videre. En bog, som jeg vil i allerhøjeste grad anbefale. Teokrati er ikke det, som ifølge Bibelen
bliver beskrevet af mennesker i dag. Dog er der mange kristne, som også har indset vigtigheden af at studere, at fordybe sig i dette emne, at finde frem til, hvad er ægte teokrati. Og ikke desto mindre, for dem, som ønsker at være styret af Gud, ikke kun på denne jord, ikke kun i dette liv, men også i denne nykommende verden. Tror man på, at Jesus kommer igen? Tror man på en ny verden? Tror man på en ny himmel og jord, som Bibelen beskriver det? Har du så overvejet, hvilken form for regering Gud vil indsætte? Hvilken form for regeringsstyre Gud vil acceptere eller indføre? For svaret er jo klokkeklart, at det er den teokratiske regeringsform. Guds styre eller øjeblikkelig vejledning fra Gud, som det også bliver nævnt her fra Webster. Under teokrati er menneskeledernes arbejde simpelthen at håndhæve de lov og anvisninger, som Gud har givet. De menneskelige synlige ledere har ingen autoritet til at lovgive. Det er ikke acceptabelt, at de leder befolkningen på nogen måde, der er i strid med Guds direktiver. Menneskelig lederskab vurderer strengt til loven og til vidnesbyrde. Hvis de ikke taler i overensstemmelse med dette ord, er det fordi der ikke er noget lys i dem. Esajas 8, vers 20. Og spørgsmålet er, som det er nok blevet stillet. Der er stor skepsis omkring, hvis man tænker på de teokratiske styre, som vi har i dag i verden. Lande som Saudi-Arabien, Yemen og Afghanistan, Iran, lande, hvor deres religiøse ledere påberåber sig, for ikke at glemme Vatikanet, for at være Guds stemme, Guds stedfortræder, Guds fortolker her på jorden. Hvordan forholder man sig så til disse teokratier? Vi kender alle sammen konsekvenserne til det, der sker i verden i dag. Lektionen igennem disse spørgsmål forsøger at bringe os igennem en ret struktureret gennemgang fra datidens teokratiske indstiftelse fra Guds side, Bibelens Gud, i den daværende forsøg, hvor Gud forsøgte gennem det, som engang skulle have været Guds folk, Israel, at indføre denne form for teokrati. Vi kender historien. Vi burde lære af historien, at grundet menneskelig ulydighed under forskellige former, så var det ikke muligt for Gud, og denne teokrati havde så forvandlet sig og har forvandlet sig i dag til disse forskellige former for teokratiske, menneskeskabte regeringsformer, som vi har i dag. Som vel også gælder for os, som tror, at vi lever under demokratiske regeringsformer. Og dernede med lektionen ender med at pege på de falske teokratier. Der er en del bibeltekster. For dem af jer, som ønsker at studere disse emner, fordybe sig i Bibelens sandheder, så er I velkommen til at få disse studier. Jeg ved i hvert fald, der er en, som har påpeget på at studere disse emner og har fundet dette hæftes for værende utrolig vigtigt for den tid, vi lever i dag. Ikke kun for at forstå tiden, som vi lever i dag, men hvordan vi som mennesker, som kristne, skal forholde os til begivenhederne, til de lovgivningsmæssige agendaer, som efterhånden bliver påduttet verden i dag. Der er mange vigtige sandheder i dette. Og forståelsen af teokratien er nok også vigtig. For i sidste ende, hvis man skal bringe det til en personlig forståelse, en personlig oplevelse, en personlig betydning, hvad betyder det så for mit personlige forhold til Gud? Og det er så det, som egentlig lektionen ønsker at pege på igen.
Og det er også det, som denne bog, som handler om teokrati, handler også om. For ikke overraskende nok, for måske nogle har emnet teokrati være et ret stort emne i adventbevægelsens begyndelse, gennem blandt pionererne har været op til debat, diskussion, og ikke desto mindre så har Gud inspireret denne forfatter til at skrive en del, ikke kun om den daværende, men også nuværende og den fremtidige teokratiske form for regeringsstyre, som hører Gud til. Funktionen, en af de få citater, jeg ønsker her at læse her til sidst, inden vi slutter, er menneskelig lederskab i dag i det åndelige Israel er den samme som i det gamle Israel. Ligesom Moses gjorde, skal lederne adlyde i dag og kommunikere hans instruktioner til folket, uden at føje eller trække fra dem. Formålet med kirken og kirkens ledelse er at sige, hvad Gud siger, og at lede Guds folk til lydighed mod Guds fulde vilje i et hvert spørgsmål. Og det gælder jo vel i alle livets anliggende. Det betyder ingen fortolkning. Det betyder jo vel, at hverken ledere, prædikanter, præster, pastorer må eller skal føje noget til, eller trække noget fra. Bibelen alene, Guds ord alene, skal fremlægges for folket. Bibelen taler sit tydelige sprog. Den teokratiske form for regeringsstyre er noget, som Gud har stiftet ved skabelsen, og det er noget, som Gud, Bibelens Gud, vil genoprette, når han kommer en gang igen. Men så spørgsmålet er måske, som vi kunne stille, hvad er så den bedste regeringsform her på jorden? Den tager vi op, om Gud vil, næste gang. Det er det næste emne. Hvilken former for regeringer har Gud stiftet så her på jorden? Og hvordan skal vi forholde os til disse former for regeringer? Så alt i alt et stort emne. Mange indgangsvinkler, som sagt. Jeg tager her nogle få punkter til sidst her. Mange bibeltekster. Det her er en opsummering af disse studier. Det er umuligt at skulle dække et så stort emne i løbet af en times tid. Der er meget undervisningsmateriale omkring dette emne. Det kan virke forvirrende, hvis man kommer til dette emne, måske tomhændet, men ikke desto mindre, der er nok materiale til at fordybe sig i dette emne, forstå dette emne. Det er med baggrund i dette, at ikke kun mig, men mange andre mennesker, store autoriteter i verden i dag, både inden for videnskaben, inden for religiøse kredse, inden for politiske kredse, har indset, at det nye moderne teokrati, videnskabens religion, har faktisk erstattet meget subtil, meget i det skjulte, det som mange mennesker, nok de fleste, frygter, det menneskeskabte teokratiske regeringsform. For i sidste ende, hvem skal vurdere, om det er Gud, der har talt? Når mennesker, når regeringsledere påberåber sig at være Guds stedfortrædere på jorden, så påberåber sig en guddommelig autoritet, som vælger betyder, at i sidste ende, hvad det også er sandt, i hvert fald når det gælder blandt andet pavemagten. Når pavemagten udtaler sig, så udtaler pavemagten sig som værende Guds stedfortræder, det vil sige ufejlbarligt. Der er en hav af citater, som peger på dette. Det er også det, som er en af de konsekvenser, vi har i dag, og vi siger, og vi har set i løbet af den mørke middelalder, 1260 år, har menneskeheden, en stor del af den daværende verden,
lidt under denne form for teokratiske, menneskeskabte teokratiske regeringsform, hvor korrupte mennesker har påberåbt sig guddommelig magt, inspiration til at pådutte katastrofale regler, lovgivning. Og vi siger, hvordan mennesket under sin syndige natur, syndige tendenser, bliver aldrig bedre. Vi læste i starten, vi nævnte John Calvin. Hvis Gud er guvernør, hvis Gud er lederen over sit folk, så vil hans vilje blive åbenbart på 3 måder. Hans store forfatning eller oprindelig lov om universets regering ved hans egen røst. Og hermed kræves der vel af menneskeheden en accept for denne form for åbenbaring. Hvis Bibelen, som i den nuværende form ikke bliver accepteret af mennesker som værende Guds åbenbaring, så har vi jo vel ingen udgangspunkt til at acceptere Gud som hersker over hverken for sit folk eller over for os i vores liv. Nummer 2, gennem profeter. Og det er kun Moses, andre profeter, som talte med Gud ansigt til ansigt. Gennem andre profeter, der er et hav af bibeltekster. Vi har tidligere studeret, hvordan vi med udgangspunkt, første trin, første accept, er jo, at vi accepterer Bibelen som værende inspireret af Gud. Og nummer 2, gennem profeter. Vi har ikke længere de vise sten, Urim, Tumim, eller en ypperste præst. Sammenlignet med den verden, som vi lever i dag, så bliver jo videnskaben. Og vi tager klimaagendaen, og vi tager agenda 2030, bliver fremstillet over for verden som faktuelle, videnskabelige agendaer, som ikke efterlader plads for noget som helst form for hverken dialog, spørgsmålstegn eller skepsis. Men ikke desto mindre, som vi har nævnt mange gange tidligere, så er der et stigende antal videnskabsfolk. Hvis vi kun nævner klimaagendaen, som stiller store spørgsmålstegn, ikke bare ved nøjagtigheden, men også ved ægtheden af disse fremstillede videnskabelige beviser. Så den første er, hvis man ønsker at acceptere i sit liv en teokratisk regeringsform, så er det jo accepten, at Guds lov, Guds vilje er blevet åbenbart på disse 3 forskellige måder. Guds ord, gennem hans profeter, og disse vise sten, som ypperste præsterne bar dengang i Israel, mens Gud forsøgte at opretholde denne form for teokrati. Anerkendelsen, at Gud udpeger disse præster, disse profeter, og disse mennesker var under Guds ledelse udstyret ved Guds ånd. Jehova var konge, Israel hans folk, og hvis regeringen skal blive en succes, så skal de være villige undersåtter under denne form for regeringsform. Det var ikke lykkedes, og årsagerne er mange. Folket forsømte deres råd, Guds råd. Vi har alle disse bibeltekster her, som peger på det. Og det var skridt for skridt en tilbagegang, frafald. Så hvis vi overfører denne form for teokratisk regeringsstyre til os i dag, når vi accepterer som kristne, mange vi elsker at bruge disse udtryk, vi accepterer Jesus Kristus som herre i vores liv, så har vi accepteret en teokratisk regeringsstyre i vores liv. Det er egentlig det, som det betyder. For vi per
definition, vi må jo også kunne acceptere denne måde, som Gud regerer på. Det er et stort emne. Igen og igen. Jeg har det utrolig svært ved at strukturere det, og faktisk ikke at strukturere det, men at kunne dække det på så kort tid, fordi der er mange aspekter i dette emne. En tanke, som også er vigtig i denne form for accept af Guds styreform i vores liv, det er, hvis vi afviser Guds profeter. Når vi afviser Guds profeter, fordi vi på et eller andet vis enten mistænker for, at han eller hun ikke var Guds profet, hvordan vurderer vi det? Det er også et studie, som vi har haft tidligere her. Jeg ved, der findes her i Danmark i hvert fald en gruppe, som kalder sig Ellen White Zoom, som holder mig bekendt en gang om måneden studier netop omkring dette emne. Hvordan forholder man sig til mennesker, som påberåber sig at være Guds profeter? Det er den anden vigtigste form for, hvordan Gud åbenbarer sin vilje til menneskeheden, og hvis menneskerne afviser Guds profeter, det har vi set, hvordan det er gået i Israel. Her til sidst, når Kristus kommer, vil der være sådanne hjerter. Hjerter, der prøves i alle prøvelser, som han vil regere over for evigt. Kærlighed vil herske. Kærlighed vil gøre glad til tjeneste for evigt, så lad kærlighed herske nu. Det er en konklusion på dette studie, som jeg har meget kort gennemgået her. Tidsmæssigt årsager, pladsmæssigt årsager. Det er et anbefalesværdigt studie, fordi i sidste ende, uanset vores fordomme, vores forudfattede holdninger, meninger, synsninger omkring teokrati, så er dette emne ikke desto mindre, det er Guds regeringsform. Det har det altid været. Det har været forsøgt. Jeg kan ikke lige huske det danske udtryk for, når man forsøger at nedlægge en kongedømme, en regeringsform. Men det har været forsøgt, det vi lever midt i dag. Menneskeheden i dag, mange mennesker, både på den ene eller den anden side, påberåber sig enten demokratiske principper. Hvad er demokrati egentlig? Teokrati, har det fungeret? Det fungerer ikke. Menneskeskabte teokratier. Hvad er det, der gør, at vi ønsker at være sammen med Gud? Når vi ønsker at være sammen med Gud, ønsker vi at have et samarbejde med Gud på demokratiske principper eller teokratiske principper? Det er også et spørgsmål, jeg vil stille. Hvad har historien lært os omkring teokrati? Og ikke kun, at vi slår op på i ordbøgerne, hvad er teokrati som regeringsform, eller hvad er definitionen på teokrati? Hvad er det egentlig Gud, som ønsker i sidste ende at opnå gennem teokrati? Vi tog udgangspunkt netop i, at det er indbygget i Guds form for regeringsstyre, den teokratiske regeringsstyre, samtykke, frivillighed, villigheden til at følge Guds vilje. Og med disse ord, jeg håber ikke, at det har været alt for forvirrende. Jeg håber, at vi har fået noget at tænke over. Lad os afslutte med en bøn. Og her i fællesskab ønske Guds velsignelse. Vi takker Gud for stadigvæk at have muligheden for at studere og at læse og fordybe os i disse emner i frihed. Vi takker dig for, at du har åbenbart for os, så vi har muligheden for at vælge dig til. Det synes mange gange utrolig svært. Det synes at være
umuligt. Der er mange retninger, der er mange meninger, synsninger, holdninger. Mange mennesker, som forsøger at tilrane sig magt over andre mennesker, men lad det være din ånd, som styrer os, som styrer vores vilje, som styrer vores ønsker om at lære dig at kende. Så vi beder om din velsignelse og os alle i Jesu navn. Amen. Traditionally, these are questions for philosophy, but philosophy is dead. Philosophy has not kept up with modern developments in science, particularly physics. Scientists have become the bearers of the torch of discovery in our quest for knowledge. What all this goes to show is that nonsense remains nonsense, even when talked by world-famous scientists. What serves to obscure the illogicality of such statements is the fact that they are made by scientists, and the general public, not surprisingly, assumes that they are statements of science and takes them on authority. That is why it is important to point out that they are not statements of science, and any statement, whether made by a scientist or not, should be open to logical analysis. Immense prestige and authority does not compensate for faulty logic. Apologist Frank Turek insists that science doesn't say anything, scientists do. While it is difficult to come to a consensus of an exact definition of science, we can safely say that science itself does not interpret the data it produces. Every scientific statement in the long run, however complicated it looks, really means something like, I pointed the telescope to such and such a part of the sky at 2:20 a.m. on January 15th and saw so-and-so. Or I put some of this stuff in a pot and heated it to such and such a temperature and it did so-and-so. Do not think I am saying anything against science. I am only saying what its job is. And the more scientific a man is, the more, I believe, he would agree with me that this is the job of science, and a very useful and necessary job it is too. Facts, figures, data, calculations, and any other information gained by science requires reflection, hypothesis, and interpretation. This interpretation is done by persons affected by bias, personality, intention, honesty, and most importantly, worldview. This is not to say that proper science cannot be done, but only that science itself is not immune to human error. Science is a tool used to understand the external world around us, and by its very nature as a tool, it comes with certain limitations. When these limitations are transgressed, science ventures into philosophy to attempt what it doesn't have the capability to do, namely, to interpret. Science must not impose any philosophy, any more than the telephone must tell us what to say. The idea that science alone has the ability to both gather and interpret information has become a worldview known as scientism. Scientism, similar to logical positivism, claims that only that which can be empirically verified, tested, or measured should be taken into consideration when seeking truth. Peter Atkins defines scientism perfectly when he says, "There is no reason to suppose that science cannot deal with every aspect of existence." This worldview, by its definition, excludes metaphysics, a branch of philosophy dealing with cosmology and ontology, as well as the supernatural. If scientism is presupposed, then philosophical naturalism often follows. Naturalism is the belief that space, time, and matter compose all of existence, and that there is nothing above or beyond the physical universe, or as Carl Sagan once put it, the cosmos is all that is, or ever was, or ever will be. If scientism is true, then all things that can be known are empirically verifiable, testable, or measurable. If there is anything that can be known that isn't empirically verifiable, testable, or measurable, then scientism is false. Given that naturalism, a consequence of scientism, is only capable of answering questions about the material universe, this would limit the kinds of questions we can ask. If scientism is true, we should expect that questions outside of its scope are either nonsensical or not worth asking. Is it true that it is science that is best equipped to answer all of our questions, at least all the questions that need to be answered? World-renowned scientist and head of the Human Genome Project, Francis Collins, agrees on the limitations of science, but expresses genuine interest in the questions it cannot address.
Science is the only reliable way to understand the natural world, and its tools, when properly utilized, can generate profound insight into material existence. But science is powerless to answer questions such as, why did the universe come into being? What is the meaning of human existence? What happens after we die? One of the strongest motivations of humankind is to seek answers to profound questions, and we need to bring all the power on both the scientific and spiritual perspectives to bear on understanding what is both seen and unseen. James W. Sire echoes Collins, stating that these questions are not only valid, but fundamental to the human experience. The most fundamental issues we as human beings need to consider have no departmental boundaries. What is prime reality? Is it God or the cosmos? What is a human being? What happens at death? How should we then live? These questions are as relevant to literature as to psychology, to religion as to science. Nobel laureate Sir Peter Medawar, warning his readers of scientism, writes, "There is no quicker way for a scientist to bring discredit upon himself and upon his profession than to roundly declare, particularly when no declaration of any kind is called for, that science knows or soon will know the answers to all questions worth asking, and that questions which do not admit a scientific answer are in some way non-questions or pseudo-questions that only simpletons ask and only the gullible profess to be able to answer." The fact that scientism cannot answer the most fundamental questions of the human experience should arouse our suspicions, but the problems for scientism run much deeper than insufficiency. As mentioned earlier, scientism, if true, cannot allow any knowledge beyond its scope. Should we find any such knowledge, scientism doesn't have a leg to stand on. In God's Undertaker, Has Science Buried God?, Oxford professor John C. Lennox writes, "Take the claim that only science can deliver truth. If it were true, it would at once spell the end of many disciplines in schools and universities. For the evaluation of philosophy, literature, art, and music lies outside the scope of science strictly so-called. How could science tell us whether a poem is a bad poem or a word of genius? Scarcely by measuring the lengths of the words or the frequencies of the letters occurring in them. How could science possibly tell us whether a painting is a masterpiece or a confused smudge of colors? Certainly not by making a chemical analysis of the paint and the canvas. The teaching of morality likewise lies outside science. Science can tell you that if you add strychnine to someone's drink, it will kill them. But science cannot tell you whether it is morally right or wrong to put strychnine into your grandmother's tea so that you can get your hands on her property." In April of 1998, Christian philosopher William Lane Craig debated atheist Oxford professor of chemistry Peter Atkins on the existence of God. Atkins asks, "Do you deny that science cannot account for everything?" Craig replies, "Yes, I do deny that science..." "So what can't it account for?" To which Atkins probes, "So what can't it account for?" Having taken the bait, Craig reels in Atkins with a powerful response. "I think there are a good number of things that cannot be scientifically proven, but that we're all rational to accept. Let me list 5. Logical and mathematical truths cannot be proven by science. Science presupposes logic and math, so that to try to prove them by science would be arguing in a circle. Metaphysical truths, like there are other minds other than my own, or that the external world is real, or that the past was not created 5 minutes ago with an appearance of age, are rational beliefs that cannot be scientifically proven. Ethical beliefs about statements of value are not accessible by the scientific method. You can't show by science whether the Nazi scientists in the camps did anything evil as opposed to the scientists in Western democracies." At this point, Atkins appears as a deer caught in the headlights, staring into an audience captivated by Craig. Craig continues, "Aesthetic judgments, number 4, cannot be accessed by the scientific method because the beautiful, like the good, cannot be scientifically proven. And finally, most remarkably, would be science itself. Science cannot be justified by the scientific method. Science is permeated with unprovable assumptions." At the end of Craig's 5-point answer, the moderator turns to Atkins and quips, "Put that in your pipe and smoke it." "Yeah, all right. Okay." Yeah.
The final point made by Craig was the nail in the coffin for scientism. If insufficiency or opposing evidence isn't enough to kill scientism, scientism kills itself by failing to meet its own standard. When statements fail to meet their own criteria of validity, they are self-refuting. To recognize if a view has suicidal tendencies, first, pay attention to the basic idea, premise, conviction, or claim. Try to identify it. Next, ask if the claim applies to itself. If so, is there a conflict? Does the statement itself fail to live up to its own standards? Can it be stated in the form A is the case and A is not the case? If so, it commits suicide. What all this means to say is that the scientific method or the very idea of science cannot be justified scientifically, but must be assumed or concluded by philosophy. There are many categories of thought, including philosophy, history, mathematics, formal logic, ethics, theology, and more. Science is one of many, and certainly not necessarily the most important. A proper worldview is a healthy diet consisting in many disciplines of thought, using what each has to offer. There is no reason to handicap thought by limiting its scope. The most brilliant among us have realized that the human experience and quest for truth are multifaceted mountains requiring a variety of tools to climb. Those who venture forth with science alone only get so far. Albert Einstein knew this emphatically when he wrote to R.A. Thornton in 1944, "I fully agree with you about the significance and educational value of methodology as well as history and philosophy of science." So many people today, and even professional scientists, seem to me like someone who has seen thousands of trees but has never seen a forest. A knowledge of the historic and philosophical background gives that kind of independence from prejudices of his generation from which most scientists are suffering. This independence created by philosophical insight is, in my opinion, the mark of distinction between a mere artisan or specialist and a real seeker after truth. Scientism fails to see the forest from the trees. While scientific advancement has been an overwhelming force of truth, it is by no means the entire spectrum of knowledge, and those who cling to scientism will inevitably inherit its blind spots. It is blind to its own insufficiency to answer every question. It is blind to the knowledge outside of its scope, and most importantly, it is blind to its own self-destruction. The next time someone dismisses you with the "only science gives reliable truth" canard, ask if he wants you to take his statement as fact or simply as unsubstantiated opinion. If fact, ask what testable scientific evidence led him to his conclusion. As it turns out, this claim is not a fact of science, it is a philosophical assertion about science that itself cannot be proven by the scientific method and would therefore be unreliable according to this approach.